Hey, Skovshul! Få den berøring på! Tag nu boldene til os! Nej, vi skal ikke lige have en kamp med de bolde der! Kør! Kan du med, Anton? Ah, var det godt! Anton! Fortsæt vores løb fremad indvendigt der, ikke også? Det er kun 2 mod 6 mand. Godt, Lasse. Anton, det er godt løbet op. Sådan, det er super.